MS Bibiana er Danmarks første kunstskib for børn. Når man kommer ombord her, så kommer man igennem oplevelsen af den havn, som du er i. Du kommer igennem at bygge modeller. Der er omkring 2 af dem. Med de traditionelle redskaber, som arkitekten arbejder med. Det er det, der hedder 1-50 i målstok. Det her, det er lavet noget, der hedder 1-100. Og så slutter du af med at komme ind i et VR-studie, hvor du får brillen på. Med denne hånd, der kan du tegne. Tegner din tegning i 1-til-1. Og herefter så kan dine venner, din familie og alle mulige gå ind og se din vision for din havn. Vi lavede sådan et hus med toilet og billetsalg. Og så herover der er et elevator. Vi har vendt det 180 grader rundt. I stedet for at vi ligesom lærer børnene om arkitektur, så er det børnene, der lærer os. Børnene simpelthen kan stå inde i deres egen tegning, og herefter så kan du og jeg og mor og far og forhåbentlig også alle udviklerne inden for byggeri og havne og det blå Danmark komme ind og se. Det er så ikke helt, men det kan også være, det er et rumskib måske. Hvordan børnenes fantasier kan skabe helt nye, fantastiske rammer for vores danske havne. Og jeg sætter den simpelthen, hvis jeg sætter den her, så tror jeg, at I alle sammen kan se. Hvad foregår der her i jeres arkitekturmodel? Det er det sådan op på havnen, og det er det nede i vandet. Det er i vandet. Ja, i vandet. Og så har vi klippet nogle fisk og sådan nogle ting ud, og så er de nede i vandet. Og så er der en svævebane ind over der vandet. Og så kan man... Jeg håber, at det her projekt skaber en platform for børns stemmer. Fordi det er sådan set vores målsætning. Og det synes jeg er rigtig vigtigt, at børn får mulighed og lejlighed til at give deres bud på, hvad de synes om vores land og vores fremtid og vores historie. Og det er der graffer. Når en skoleklasse kommer ombord på MS Bibiana, så kommer de ind i Troldmandens værksted. Folk, der er kunstinteresserede i kunst i verdensklasse, kan komme og besøge os og komme på workshops, og de kan komme igennem et forløb. Og man kan også helt enkelt tage sin madpakke, gå ombord på skibet og nyde det smukke skib og de smukke tegninger.